Jeg er i gang med en everyday balaclava fra Petit Knit, og det jeg har gjort indtil nu, det er, at jeg har strikket den her firkant, som ligesom bliver toppen på vores hue. Jeg har strikket den sidste pind fra vrangsiden af, og så har jeg brudt mit garn. Og det jeg så skal til nu, det er, at jeg skal have samlet masker op. Først langs siden her, så skal jeg strikke ret over maskerne her, og så skal jeg have samlet masker op langs siden herover. Og når jeg skal samle op, så vil jeg gerne samle op imellem min kantmaske, som er den, der ligger herude, og anden maske, som er den, der ligger her. Så den række, jeg gerne vil samle op i, det er altså den, der ligger her. I kan se, hvis jeg går ind her, så har jeg 2 tråde liggende over min pind, som altså er min kantmaske. Når jeg skal starte, så vil jeg gerne så langt ud i det her hjørne som overhovedet muligt, så jeg prøver sådan set bare lige at komme under mit opslag her. Sådan der. Så finder jeg lige mit garn frem, og skal have det med igennem her. Så det er altså den første maske, jeg samler op her. Og så har vi en opsamlingsfrekvens, der hedder samle op i 2 og spring 1 over. Så nu har jeg lige samlet op i den, der ligger her. Så hopper jeg videre til den næste, der ligger her. Sådan der. Og den tredje, der ligger her, den springer jeg så over og hopper videre til den, der ligger her. Samler igen op i 2, en der, og den næste her. Og springer den tredje over, som altså er den, der ligger her. Og sådan fortsætter jeg heroppe af med at samle op i 2 og springe 1 over. Så nåede jeg op i mit hjørne her, hvor jeg har de her hvilende masker, som jeg skal have strikket ret henover. Og det er altså sådan, at på de første pinde, vi skal have strikket her, der er det altså noget lidt stramt noget. Så I kan allerede se nu her, der begynder det, at der ikke rigtig er plads til, at min pinde kan blive spændt ordentligt ud. Og måden man ligesom kommer omkring det på de første pinde, det er simpelthen bare at trække sin højre pind ud af arbejdet, sådan så at man kan bruge wiren til at have maskerne på og have sin pind fri, sådan så at man kan strikke videre. Fuldstændig ligesom man gør, når man strikker Magic Loop. Når vi så har strikket alle maskerne her på pinden, så skal vi altså have samlet op langs den sidste side her. Og der kan det altså også bare lige være en fordel at hive højre pind ud af arbejdet. Sådan der. Sådan så den er fri til at samle op langs den sidste kant her. Så har jeg samlet masker op langs den sidste side her. Og jeg vil lige sige, at hvis du ikke får det helt rigtige antal masker med den her opsamlingsfrekvens, så er det altså antallet af masker, der er vigtigt, og så må du lige gå ind og justere lidt på den her opsamlingsfrekvens, så at du får det rigtige antal. Nu vil jeg simpelthen lige klippe mit garn, og så vil jeg sætte markører der, hvor jeg skal sætte markører ifølge opskriften, og så viser jeg lige, hvordan vi kommer rundt her den første gang, når vi skal rundt her i nakken. Så har jeg fået placeret markører i mit arbejde, der hvor jeg skal have sat markører, og så skal jeg altså i gang fra denne her side af med at flytte nogle masker. Og hvis vi sætter de her masker ind på pinden, så har vi allerede et problem her med, at det bliver lidt stramt, og det vil vi altså have på de første omgange. Men brug jeres wire. Jeg hiver min wire ud her, sådan der. Sætter de masker, der ligger på den her side af loopet, ind på pinden, og så kan jeg altså uden problemer flytte det antal masker, jeg skal i min størrelse. Så er jeg henne, hvor jeg skal have sat garn til og i gang med at strikke frem og tilbage over den her nakke på huen her. Så nu strikker jeg lige ret hen til min markør. Og når jeg når hen til min markør her på ret siden af, så skal jeg altså have lavet en udtagning i denne her side. Så skal den hælde til højre. Sådan der flytter min markør, og så strikker jeg lige resten af de masker, der er her på min pind. Sådan der. Og så sætter jeg altså nogle flere masker ind på den her venstre pind, så jeg laver måske et loop mere herover
hiver min wire ud, sætter maskerne ind på pinden her, sådan der, og hiver højre pind op, sådan der, og strikker videre. Og her i venstre side, der starter jeg med at flytte min markør, sådan så at udtagningen kommer til at ligge på den side, der ligesom hører til den lange side her i huen. Og her laver jeg en udtagning, der hælder til venstre. Og strikker videre hen til, hvor jeg skal vende. Så er jeg henne, hvor jeg skal vende første gang. Så jeg vender. Bruger teknikken German Short Rows ved at flytte en maske her og trække den stramt bagover. Sådan der. Og så strikker jeg altså bare vrang tilbage hen til, hvor jeg skal vende igen. Og det er altså sådan, vi former baghovedet på den her elefanthue. Så er jeg henne, hvor jeg skal vende fra vrangside til retside. Flytter en maske, trækker den stramt bagover og strikker videre på retsiden her. Og det er altså kun på de første par pinde, at vi bliver nødt til virkelig at udnytte den her wire her ved enten at trække den ud eller at trække den højre pind fri. Og på retsiden, der laver vi altså udtagninger før markøren her og efter markøren herover. Og hvis du synes, at det gik lidt stærkt, da jeg lavede udtagninger, eller da jeg brugte teknikken German Short Rows, så har jeg altså videoer, der viser de teknikker specifikt.